5. maj 2013 fylder Søren Kierkegaard 200 år. Det skal naturligvis fejres. Her på Søren Kierkegaard Forskningscenter ved Københavns Universitet fejrer vi det på forskellige måder. Blandt andet ved at optage Kierkegaards kartel, som er en række programmer, hvor vi inviterer forskellige Kierkegaard-kendere til en snak om deres interesse i Kierkegaard. Karteldannelser er naturligvis forbudt i Danmark, men med kartel mener vi en række af programmer, hvor ligesindede, der er lidenskabeligt optaget af Kierkegaards tanker, kommer frem med deres interesse, deres tvivl, deres fascination af et forfatterskab, der er evigt gyldigt. Det er Kierkegaards kartel. Det er her på DK4. Husk at se med.